Det her, det er jo Aske, og det er dagen efter, han er kommet. Han skal være her i 28 dages træning. Og til den kvikke, der stod videoen fra i går, altså den første dag, han kom, så I jo godt, han lavede udfald mod mig. Og hvis ikke jeg havde fortalt familien, hvordan de skulle agere, så ville han også have bidt efter mig og alle de her ting. Han gik jo også hen og sådan, gøde helvede til alt det her, ikke? Fordi der, han laver udfald mod mennesker, og han laver bare udfald mod alle mennesker og alle hunde. Og det er jo ikke, han har jo masser af issues, men det her, det er altså dagen efter, jeg skal lige sige i morges. Han har været ude sammen med mine hunde, det vil sige stået sammen med mine og været og lige fået dampet af. Og da jeg kom ud i morges og skulle lave de her, du ved, sige så godmorgen til alle hundene. Det har også været derude flere gange, men selv i morges, som i dag, der havde han rejst børsterne herfra og herud til, altså til halespidsen. Fordi det er jo naturlig adfærd for ham. Det er jo det. Men det, der er med Aske, det er, at han har fået en milliard kærlighed. Altså som en milliard kærlighed. Hvem siger, det er et problem? Nej, det er ikke et problem. Det, der er problemet, det er, at han har kun fået kærlighed. Og det er der, den ligger. Det er ikke et problem, han har fået kærlighed. Det er et problem, han har kun fået kærlighed. Og det er altså bare ikke nok. Kærlighed er super cool. Men hunde, de har også brug for en mentor. Altså en, som de kan læne sig op af. En, hvor de egentlig kan spørge, jamen, er det her fedt? Må jeg det her? Skal jeg det her? Kan jeg se? Nu vil han gerne bide mig lidt i hænderne her. Det er jo legen. Det er jo, han vil bare lege. Det er jo ikke en bid, det her. Det er bare en leg. Jeg giver ham 10 meter lang snor på, og jeg træder på den her, så han ikke kan komme hen til kameraet. Ikke? Det er bare lige for at fortælle, at det, der nogle gange sker, når det er, at man afleverer sin hund, i stedet for selv at træne sin hund. Fordi det får man jo tit. Hey, man skal træne sin egen hund. Jamen, problematikken med det er, der er fordele og ulemper ved alting. Og en af ulemperne ved, at man skal træne sin egen hund, det er, at man har et forhold. Og man har jo altså også et skidt forhold, hvis man har noget lort. Sådan er det. Man har også nogle gode ting. Al kærligheden. Men man har også nogle skide ting, og derfor kan det være svært, fordi hunden har allerede et forhold til, hvordan jeres forhold er. Aske, så mit forhold er 0. Vi havde ikke noget, da han kom i går. Der siger han, Henrik, du skal dø, og jeg skal nok hjælpe dig, eller jeg skal i hvert fald nok bide dig, som jeg plejer, ligesom med alle mulige andre. Nu har han ikke nogen andre venner end mig, og det vil sige, hunde det er stadig et flokdyr, og de her venner sig, ligesom vi er, og heste er, så siger de, hey, der er ikke andre end dig, så jeg vælger dig. Så det er et eller andet sted, siger han, jamen du kan jo blive min bedste ven, og det kan være rigtig godt. Ja, det kan jeg, og jeg bliver din bedste ven i hele verden. Og det glæder jeg mig rigtig meget til. Det, der ligger i det, det er, at fordelen, når jeg så gør det, det er jo det, at jeg ikke har noget forhold, og så kan jeg bygge det op og sige, sådan her skal det være. Jamen, hvad så med mor og far bagefter? Ja, se. Når først han kan dansende, jeg kalder alle de her forskellige ting, som vi går og laver, de her seks basale øvelser og alle de andre ting, dem kalder jeg for danse. Det er jo bare de seks basale øvelser i tre lag, ikke? Altså i tre faser. Men når han kan dem, lidt som quickstep og vals og hvad fanden ved jeg, så skal mor jo bare lære dem, og far bare lære dem. Og lige snart de så også kan den, så står jeg lige pludselig og siger, hey, hvad fanden mor? Ja, det er godt skat. Kan du også den dans? Og far, kan du også den dans? Og det var egentlig meget fedt. Siger, ja, det kan jeg godt. Nå, men det vidste jeg ikke. Nej, men så hunderetten er på hans side, ligesom at sige, hey, det kunne du sgu da bare fortælle mig. Ja, men nu er vi i gang, ikke? Altså, mor og far er så i gang. Og det er det jo så selvfølgelig første 28 dage, når vi skal til at lære dem, hvad det er, at vi har lært Aske om at være en flink og ordentlig hund over for andre hunde, over for andre mennesker. Og det er ligesom det, der er hele ideen i det her. Jeg ved godt, at det ikke er særligt dansk, men i USA eksempelvis, så er det mest naturlige i hele verden. Næsten alle hundetræner har det. Det er bare os, der har sådan nogle bløde værdier hjemme. Meget, det er os selv, der skal. Prøv at høre. Det er bare fremtiden. Vi bliver nødt til det. Det samme med online hundetræning, ikke? Det kunne man heller ikke. Men nu kan vi se i de her coronatider, at nu vil alle de andre hundetræner også gerne lave det. Det kan jeg da godt forstå. Fordi de har ikke nogen indkomst mere. Fordi de kan ikke komme på træningsbanerne. Så det gælder altså nogle gange om at være forudseende og sige, hey, hvad kan være godt, og hvad kan være mindre godt, og det, man synes, der er mindre godt, skal man holde op med. Og det, der så kan være fremtiden, det skal man så gøre. Ikke? Nå, men det var bare for ligesom at fortælle jer lidt om Aske her, at han faktisk slet ikke... Kom, dreng. Så nu kigger han meget på kameraet, så derfor træder jeg bare lige på snoren, så han ikke kan komme derhen. Ikke? Han er sådan lidt nysgerrig på det. Han skal jo lige vente sig til, hvad fanden er det for noget? Er der nogen, der går der og...
Der er stor lys på. Det ligner sådan nogle øjne, der står og kigger på ham. Ikke? Hvad er nu det for noget? Ikke? Men jeg vil gerne have, at han vælger at gå med mig. Altså, at jeg ikke, derfor har jeg den her lange snor på ham. Ikke? I stedet for korte, så har jeg en lang snor på ham. Sådan så det er, at han ikke kan gå hen til kameraet, men jo længere væk jeg går fra ham, og han får næsen væk fra det der, nu er den 10 meter lang, ikke? Nu er 10 meter væk fra ham, så skulle han gerne kunne vælge det her, ikke? Og komme hen til mig. Sådan der, dreng. Sådan der, skat. Og det får man selvfølgelig en goodwill for, det er klart. Så det kan betale sig, ikke? Det handler jo også om, at ting skal kunne betale sig, ikke, dreng? Så nu skal vi bare have gjort dig høflig. Det glæder jeg mig rigtig meget til. Jeg skal lige sige en ting, at nu kommer den her selvfølgelig også ud på dansk, på dogfisker.dk. Men fra den 1. i 7. 2027, altså 1. juli, der kan man også følge ham. Al træningen, hvad der bliver lavet af Aske, det kan man inde på en hjemmeside, der hedder onlinedogvideo.com. Og der kan man altså følge hele træningen derinde. Så det kan I være en del af, hvis I gerne vil. Så det er altså ikke en, der kommer ind på Dogvisper, der kan I ikke følge ham, men I kommer til, I skal nok få et små bidder af ham. Men hele træningen, alt hvad vi laver, hvordan jeg gør det, det kommer altså til at ligge, og det bliver på engelsk. Altså, vi kommer til at tale amerikansk til ham, og så, men han er ligeglad, fordi han er ligeglad med sproget. Han vil bare hellere se det visuelle, ikke? Så det var bare en lille appetizer til jer. Kom, dreng.